godt det. Vi har virkelig mange langhårede chihuahua. De er virkelig langhårede. Vi kan aldrig have flere chihuahua end den her. Jeg kan jo så godt have en af dem smager. Jeg skal også have en killing. En hund af en killing. Det er bare den. Det er bare virkelig. Hvad? Det er bare virkelig. Okay. Skal jeg lege sådan, bare jeg sætter hende med i bilen? Sætter lige ind. Vil du komme op? Og vi har et resultat for Susanne Gruppe i LC3. Susanne har opnået 155,5 point, svarende til 64,79%. Resultatet for LC 1, 2 og 3 Valgfri Hest bliver således af vinderne klassen til Emil Jonsen med Majaden, og andenpladsen går til Susanne Gruppe med Stenair Stone Charming, og tredjepladsen går ligeledes til Susanne Gruppe med Stenair Stone Charming. Og vi holder præmierækkelse lige efter LP2. Ja, det er jo. Camille, I skal ikke lige løbe her. Camille, I skal ikke løbe her. Ikke løbe her, mennesker. Og vi siger tak til Cecilie Mortensen.